Godmorgen, Team Family. Der er sgu ikke noget, der hedder at tømme mig ondt i maven i dag, fordi vi skal ud af døren. Vi skal over til Ninas onkels 60-års fødselsdag, og det bliver skide hyggeligt. Vloggen den er sådan lige nået at blive færdig med eksport, nu står den uploadet. Jeg tror sgu ikke, at vi når ikke at være hjemme til at slukke computeren, så det må bare stå og møge. Det bliver skide hyggeligt, og så skal jeg have længe siden, jeg har haft almindelige sko på. Jeg har haft løbesko på de sidste 6 måneder, så nu bliver spændende at se, hvordan min shitty knæ de klarer den her opgave. Nina har lavet bare sandwicher, sådan ud over det hele. Kæmpe sandwicher, og så har vi alle sådan helt, nærmest en hel ramme cola zero mad, som vi skal have her i toget, som tømmermans food. Der er noget tidspunkt i den her the history of Argentina, hvor vi har været god tid til toget. Har vi det, Nina? Nej, jeg synes også altid selv, at jeg faktisk nogle gange er god til toget. Så jeg var altid stresset, når jeg går til toget. Det er super godt. Oh, ja. Men vi har løbet hernede. Der er også ingen grund til at løbe hernede. Vi har stadig 6 minutter nede. So good! Togmændene, de er her ikke, men hvor kæft, hvor skal jeg have meget væske. I går, jeg drak ikke fra den sidste time, hvor jeg havde fri. Det gør jeg som regel ikke, når jeg bare arbejder. Det giver god mening, ikke? Men så den sidste time, der fik den bare fuld retard. Så jeg nåede faktisk lige at blive lidt dårlig. You hung over. Jeg prøver bare at lægge sin ting lige nu. Ja, yeah, you hung over. Jeg er bare tørstig. Jeg fik sådan en helt friskpresset multijuice. Med lidt ingefær i. Sådan en ned for Netto, den budget en der, eller hvad? Den der i Hongkong, nede i den der sidegade. Wow, ja. Yeah. Æblegulerødder. Oh my god, der er endnu en ting, I skal videre til på Kina-filmen. Jeg ved ikke, om I alle sammen fik set i går fredags shout-outen i går. Men i hvert fald, hvis I ikke får set det, så synes jeg, I skal gå ind og tjekke ud på Facebook. Jeg har delt Mads Nissen, min gode venner og min gode venner og kollega, har været på Grønland sammen med en anden journalist. Og dækket som den sidste bastion. Jeg ved slet ikke, hvad det er. Nej, men han har simpelthen været over på sådan at fotografere sådan helt yderkanten af Grønland og de mennesker, der bor der. Det er super, super fedt. Og I ved jo, Mads er fantastisk. Og det synes jeg, vi skal kunne tjekke ud. Jeg kom til at gå ind på den med min iPhone, og så godt se, min iPhone blev ikke helt op til kvaliteten af de billeder. Nej. Så jeg skal lige se den på din skærm. Det er også, jeg håber, at det er noget af det, han skal udstille her til sommer over i Øksenhallen, når vi skal hænge op. Fordi det er virkelig, virkelig powerful shit. Powerful shit. Nino fik lige lyst til at spise et stykke bacon, og så kom hun i tanke om, mens jeg sidder og snakker om dadeblad og alt muligt. Så kom hun i tanke om, at der ikke er bacon i sandwicherne. For fuck's sake, Nina. Hvem er mest nede, der står der i bacon? Så fandme kan du putte mis Ninas forældre nu, og så skal vi køres resten af vejen over til Sjælland. Vi går, og som sagt, over til 60 års fødselsdag, så vi er passer hyggeligt med god mad og god kaffe og alt muligt ting. Yes, right. Oh my god, det skal jeg lige fortælle jer om lidt. I heard David Murray, and yeah, I heard Albert Eiler, I heard John Coltrane, I heard Archie Shepp, and each one of them, they spoke of their generation at the moment that they were alive. Det er ellers lækkert at sidde herude inde, sidde herude i solen, sidde og chill, og jeg lige vender hen en lille kop kaffe inde på 7-Eleven. Ja, hvad hedder det? Jeg kom til at lave 2 kopper, hvor der ikke var mælk i maskinen, så jeg fik bare sådan 2 helt vildt hårde espressoer. men så kom hun ned, og så fik jeg så mælk i. Virkelig cool story, bro. Det kan jeg godt lige se lige nu. Siger maskinen selv, at der ikke er mere mælk? Nej, den jo ikke. Det er jo ikke nemt. Ja. Så vi kommer frem til det der, hvor vi skal til fødselsdag. Jeg tror, det bliver ekstra hyggeligt. Vi skal lige klæde om. Få nogle lange bukser på en skjorte, så den ser ordentligt ud. Håret kan vi desværre ikke gøre noget ved. Sure.
Imagine a boot stamping on a human face forever, ever, ever. The moral to be drawn from this dangerous nightmare situation is a simple one. Don't let it happen. Det er jo Team Family. Jeg er simpelthen lige søgt nedenunder under festen her, lige for at sidde og lige at slappe lidt af, fordi også privat liv til fred og sådan noget. Man kan jo ikke filme mennesker, som ikke reagerer til det her, og hvad ved jeg, blablabla, familie og sådan noget. Jeg sidder lige og chiller hernede. Jeg har lige fundet et lille hemmeligt sted, hvor jeg nærmest kan sidde, hvor folk kan gå forbi her om bagved, uden at se mig. Så sidder jeg bare lige og chillaxer. Hvis der er nogen af jer, som er interesseret, så billederne, vi tog til festen, de kommer op her søndag. Der kan I komme ind og tjekke dem ud, og så kan I prøve sådan at bladre igennem og se, om der er noget, altså noget I kunne tænke jer altså at lære eller et eller andet. Så kan I jo melde tilbage on the YouTubes eller skrive til mig på Facebook, så kan jeg godt prøve at forklare nogle af de tanker, der ligesom går igennem mit hoved, når jeg laver sådan nogle festbilleder. Fordi jeg har nemlig en bestemt teknik, som andre måske vil sige, det er ikke godt, du gør det ikke rigtigt. Og andre vil sige, okay, det er cool nok. Så det kan vi jo kigge på on the YouTubes eller så Facebooks. Det bestemmer I lidt. I skriver bare til mig, hvis der er noget, I kunne tænke jer ligesom at vide, ikke? Og Team Family, jeg står lige ude i køkkenet lige for mig en late night snack her. Der er bare champignon, serrano skinke, kartofler, og så er bare bøf, bøf. Og Team Family, kan I sove godt. Tak fordi I ser med til vlog i dag. Ja, vi ses i morgen. Det var fandme hyggelig fest, men jeg blev bare godt nok lige pludselig rigtig træt, efter vi har været ude og fest i går og sådan noget. Puh. Så vi ses i morgen, kan I have det godt, og ses til Patreon Hangout i aften, når I ser den her vlog, kl. 19:00. Remember.